vi er stadig hernede i den gamle have og drikker min cola. Og jeg har en Pepsi. Det er John, reporter på TV. Og kan filme lidt her. Drikke resten af det her. Og også isko. Den er iskold. Med 20 kroner. To bakker leverpostej, vi har brugt. Men, det er min sommerudflugt. Og jeg har simpelthen brugt 20 kroner den her sommer. 4. august. Og jeg har simpelthen brugt 20 kroner på en drink. Nu er min sommer færdig, og vi går imod efteråret. Og vi går videre, for det er sgu varmt her. Vi er i en gammel have. Og vi vil simpelthen gå hjem igen. Se om jeg kan komme ned her. Jeg tror jeg skal ud på græsset med min cykel og jeg kan forstue mine ben. Jeg er ved at være oppe i årene. Her har vi slusen, og vi skal lige kæmpe os ned ad bakken her og forstue benene. Og jeg tror simpelthen, vi slår lige et smut ned forbi Furtøen. Og vi sluse. Gange, men vi går simpelthen bare videre. Søsætning, det må man ikke putte egne. Det er det, man kalder brødned. Men til John Olsen, Marco TV. Vi er nede i idyllisk Frederiksdal. 4. august, det er afsnit 10, og vi går ned mod Fursøen. Herop fra vi kom til højre op mod den hestepension og skoven. Og der er faktisk ret flot lige den her. Det hus her i Frederiksdal, der er faktisk ret flot lige her. Koster 250. Og har en flot have. Det er jo lidt, de ikke må sælge kaffe og øl her. Så, men det må de ikke.
Det kunne være et godt sted at sidde og drikke kaffe og kage og fadøl, men det må de ikke desværre. Det er kun den der gamle have, der må sælge hernede. Og det har altså været et perfekt sted som et kaffested. Bagom her, så jeg kan tage kameraet ned i vandet. Den har vi i slusen her, og min strøm er gul. Så vi går simpelthen over på den anden side her. Kan nu der blive kørt ned. Kommer biler hurtigt rundt om hjørnet her, lynhurtigt, så man skal passe lidt på. På sommerflugt. Har vi bådfarten her. Men på grund af det mit lange klip, der er strømmen gul. Så jeg har ikke engang ekstra batteri, det skal man selvfølgelig have. Men vi er på Frederiksdal Hotel, konferencecenter. Så vi er på et privat område, og her sidder køkkenpersonalet og ryger. Så vi går sgu bare videre. Jeg tror, køkkenet her har vi en dyr bil. En Alfa Romeo. Har en reservation herinde. Lige nogle udlejede cykler, vi går sgu bare videre. Der er noget grillbuffet. Jeg er ikke så galt. Der er en terrasse herude. Der er garanteret en milliard myg. Men jeg har kaffe og kage 75. Mellem 12 og 15. Så det ved jeg sgu ikke. Koster jeg også 40 kroner en kop kaffe på en café. Og 30-25 for en kage. Så det er jo samme pris på en café. Men nu er vi faktisk kun 3 km, det er derfor jeg har min cykel med. Så havde det dårligt nu. Så ved du, jeg tænkte mig at gå en tur i aften. Så vi kan også trille hjem. Jeg kan heller ikke komme forbi her, tror jeg. Jeg lukkede med at komme rundt om længere frem. Så jeg bor 3 km væk herfra. Så vi skal lige op ad bakken. Så når vi er oppe ad bakken her, det er en margarite-ruten.
Det er en af de der naturskønne ruter. Jeg tror, det hedder Margarite-ruter. Ja, dronningen har vist også en Margarite. Det er sådan en gul blomst, tror jeg. Eller en hvid. En Margarite. Det er fransk navn. Det lyder ikke særligt dansk. Jeg har kaldt mælkebøtteruten. Eller noget andet noget. Men det ser ikke ud som om, at vi skal ned til Furesøen i dag. Det kan jeg gøre i aften. Men det har allerede været varmt nu. Så det er Frederiksdal fribad. Så jeg kunne kravle ned her, og så ned på den her sti. Og Frederiksdal fribad ligger hernede. Men der har jeg også været 200 gange. Og ved du hvad, jeg tror simpelthen, nu har vi været forbi Louise-kilden. Med Louise Vandbager og Lulhed. Så jeg tror simpelthen, vi stopper med det sidste strøm at gå forbi Frederiksdal Gods. Ser hvor Louise har boet. Så, men nu er for at spare på strømmen, så har vi Furesøen hernede. Så for at spare på strømmen, så venter lige til at komme rundt om hjørnet. Og det er John Olsen, Manko TV. Så jeg tror, vi lige smutter forbi Frederiksdal Gods, og så kører hjem igen.